De mobile hønsehuse er jo et ret unikt system. Det baserer sig på, at vi er på en mark med græs, hvor hønsene græsser hele tiden. Og se, at hønsene har det godt, og de egentlig er ude i naturlige omgivelser og kan spise græs og ligge og skrabe og gå ind og ud, som de nu har lyst til. Det er simpelthen dejligt at se. Og det tænker mange forbrugere, jamen gør alle økologiske høns ikke det? Jo, alle økologiske høns har fri adgang til udearealer, men når man har for store flokstørrelser, så er afgræsningen ofte så stor, at der ikke er ret meget græs eller vegetation tilbage. Man kan jo sige, at det er græsæg, og det er jo græsset og det grønne, der giver æggene den her fantastiske farve i æggeblommen. Ved at flytte husene ofte, så sikrer vi os, at der er frisk grønt græs i hele vækstsæsonen. Jeg ser i hvert fald, at hønsene stortrives, og jeg kalder dem næsten de mest forkælede høner i Danmark. Det tror vi på også kan smages, og det giver også en helt fantastisk dyrevelfærd. Den bliver båret ud hver dag, den her høne. Den kan ikke finde ud af selv at gå ud, og så har jeg jo bare nøset med den hver dag. Så den står og hakker på døren og venter på, at jeg tager den.